Vil du så starte med at fortælle mig lidt om, hvad det er, du har lavet her i dag? I dag der har vi lavet en styring, PLC-styring. Styringen har været lavet, så vi sat den op og kørt kablerne ud til båndet og føler og monteret det og programmeret PLC'en, som nok har været den største eller den sværeste opgave i dag, hvis det har drillet lidt at få programmer til at køre. Hvordan synes du sådan overordnet, det er gået? Ja, for mig synes jeg, det er gået meget godt indtil videre. Jeg føler, jeg har fået lavet et pænt stykke arbejde, og jeg er godt med på tiden. Hvordan kan det være, at du er blevet en af de 5 bedste elektrikerlærlinge i Danmark? Ja, det er nok fordi, jeg altid har været glad for at bruge hænderne og vokse op på en gård. Så jeg har altid været interesseret for håndværk, så det er kommet tidligt ind, det med at lave et pænt stykke arbejde. Og så har jeg været rigtig teknisk interesseret i elfaget, og dygtig også, så jeg har klaret det godt på alle skoleforløbene, både praktisk og teknisk, og er glad for at lære noget nyt hele tiden. Hvad er det, der er godt ved elektrikuddannelsen? Det er, at man kan hele tiden lære noget nyt, og det udvikler sig hele tiden, og man kan lave en masse med hænderne og meget råt arbejde, og så kan man lave en masse, hvor man skal bruge hovedet rigtig meget, med for eksempel at programmere en PLC og lære om nogle nye materialer. Hvis det nu er dig, der vinder her på lørdag, hvad er så årsagen til det? Det er så, at jeg er den bedste. Det er fordi, jeg har lavet det pæneste stykke arbejde af de 5, der er med her.